Altså inde i mit hoved, der er der bare sådan et crash mellem den der kulturradikale Bernadotte-baggrund, og så de der altså, sænkede biler på 22 tommer fælge. Der går du mere den, den, den rå vej på en eller anden måde. Jeg tror bare, at min kærlighed stammer fra øh, kærligheden øh, til rallybiler. Altså, jeg har aldrig været som barn heller. Været. Jeg var ikke sådan til Ferrari og Lamborghini og sådan noget. Men rallybiler, det var the shit. Mm. Og, og sådan har jeg det faktisk stadig. Altså jeg er mere fascineret af af gadebilen der er tunet op og og og, og gjort fed end jeg er af du ved den der øh, standard øh, Ferrari 488 øh, som du lige så hos øh, formula eller, et eller andet. Altså det, det det jeg synes det er pisse